Hej, i dag vil jeg gerne snakke lidt om home charging. Derfor så er jeg rykket ud her i indkørslen over til mine 2 ladebokse, og så vil jeg fortælle lidt omkring, hvordan det er, at jeg oplader mine 2 elbiler herhjemme. Det er ikke sikkert, at den metode, som jeg vælger, at det er den rigtige metode, der passer til dig. Det må du ligesom gøre op med dit kørselsbehov og dine boligforhold. De 2 elbiler, som jeg skal have ladet op, det er en ældre Nissan Leaf og en Tesla Model S fra 2015. De her 2 elbiler, de har hver deres ladeudtag, eller hver deres ladestation er det faktisk, som der er serieforbundet. Så det betyder, at det er den samme strøm, den samme spænding, som der går ud til de 2 ladestationer, og så fordeler de den mellem sig. Så jeg har en 3-fases leder herude med 16 ampere. Og er det bare den ene bil, der er tilkoblet, jamen, så får den al strømmen af dem begge 2, sådan som nu, så fordeler de spændingen imellem sig. Grunden til, at jeg har valgt at have 2 ladestationer, og ikke bare en, som de kunne deles om, det er, at jeg vil gerne være sikker på, at hvis vi begge 2 kommer hjem efter en arbejdsdag, så kan vi bare plukke bilerne i, og vi skal ikke ud i løbet af aftenen eller i løbet af natten og skifte bil for at lade. Det er utroligt praktisk, synes jeg, og det fungerer rigtig godt. Nu er det ved at være et års tid siden, jeg har fået dem her sat op, og på det tidspunkt var der ikke rigtig nogen, der tilbød en fornuftig løsning, hvis man skulle have 2 ladestationer. Og det er derfor, at jeg har valgt at købe dem her selv, så jeg ejer dem selv. Det er ikke Clever eller E.ON, der ejer dem her. Den løsning, jeg har valgt for så at få den her strømrefusion, det er at tilknytte laderne home charging, hvor jeg betaler en sum hver måned, og så har jeg en serviceaftale på de her 2 ladestationer. Det vil sige, at går en af dem i stykker, så kommer der en tekniker ud og kigger på dem og eventuelt skifter dem, hvis der er en fejl med dem. Og så får jeg den her refusion. Jeg tror, det er en gang eller 2 gange om året, jeg får pengene tilbage af home charge. Der findes også en masse forskellige ladeoperatører, hvor man kan tegne et abonnement til og få strømmen til en fast pris eller få refusion for strømmen. Alle de her, de findes på rigtig mange forskellige prissammenligningssider, hvor man kan gå ind og kigge på dem. Jeg lister et par stykker af dem herunder. Jeg har også lavet min egen prissammenligning her på nogle af de her ladeoperatører, som der findes. Jeg fortalte før i videoen, at der findes rigtig mange af de her prissammenligningssider, og dem kan man jo selvfølgelig også benytte. Men jeg har gået ind på nogle af selskaberne, som jeg har undersøgt tidligere, og gået ind og set, hvad det er, de udbetaler i refusion, hvad abonnementet er, hvilket opstartsgebyr de kræver, og om det er muligt at have sin egen lader ved dem. I kan se de første 3 kolonner her, altså B, C og D. Det er, hvor at jeg har taget min gennemsnitlige kilowattpris eller kilowattforbrug hver måned. Og jeg viser senere i videoen, hvordan det er, at jeg finder ud af mit gennemsnitlige elforbrug på mine lader. Så har jeg taget min strømpris, inkluderet alle afgifter, og sat ind her. Og der kan I se, at jeg betaler 2 kroner og 22 øre. Og så har jeg prisen per måned uden refusionen. Så det er mit udgangspunkt, det er, at jeg betaler de her 1000 kroner og 10 kroner hver måned for strøm på bilen. Og det er vel og mærket for 2 biler. Og den ene bil, den kører, nu har der jo været corona de sidste år, så der har den vist bare kørt 20.000 om året. Men ellers plejer den at ligge på en 30-40.000 om året i kørsel. Så derfor så virker den her pris måske lidt høj, men den ene af bilerne, den kører også rigtig meget. Så har vi refusionen per kilowatt herover, og der kan I se, det er faktisk lidt forskelligt.
De ligger alle sammen omkring cirka 1 krone, men nogle af dem der er det en krone 10, nogle af dem, eller en af dem er bare 1 krone, mens resten det er 1 krone 12, som jeg er orienteret om faktisk er den fulde refusion, det er 1 krone 12 øre. Så har vi abonnementsprisen, opstartsprisen, hvis der er sådan en, og så man kan benytte sin egen lader. Det man skal huske ved opstartsprisen, det er, at nogle af dem her, de inkluderer en installation af en ladeboks, hvor andre der tilkommer installationen af ladeboksen ved siden af. Så det er derfor, at den her pris, den springer lidt helt fra 11.499 ned til ingenting. Den totale sum herover, som jeg har brugt, der er det, hvor at jeg har taget de 1010 kroner her, minus refusionen på de kilowattimer, som jeg gennemsnitligt bruger per måned, plus abonnementet. Så det er det, jeg betaler per, altså min totalpris per måned for strømmen, uden opstartsgebyr og uden installation. Og her der ser vi, de ligger faktisk meget tæt. Jeg har lige indsat dem på en graf her, for jeg tænkte, det var lidt mere visuelt at kigge på. Vi kan se, som jeg selv bruger home charge, jeg fortalte tidligere i videoen, så ligger de på 579 og 50 øre. De andre, de ligger rigtig tæt. Der er et par stykker, der faktisk rammer præcis den samme pris, som jeg har hernede ved home charge. Der er også take charge, ved jeg, der er en del, der bruger, som der har sin egen ladeboks. En af fordelene ved dem, det er, at man kan sætte en bimåler ind imellem, og så kan man have hvilken som helst ladeboks det skal være. Hvor for eksempel home charge, der er jeg betinget at have nogle bestemte ladebokse, som de kan benytte et API til at kigge ind i for at se det her elforbrug. Og som I ser på den liste her, så er jeg listet, at man kan benytte sin egen lader. Og det er ikke alle, der har den funktion. Jeg har umiddelbart faktisk kun fundet 3, hvor det var muligt, og det er home charge, take charge og thecharger.dk. Thecharger.dk, der skal man skrive en mail til dem for at komme med i deres abonnementsløsning. Hvor de andre, det er, der har de en sign-up formular. Grunden til, at jeg igen har valgt home charge, det er, at jeg kunne også godt have valgt take charge, den var også på listen, men jeg tænkte egentlig, at jeg gerne ville spare de her 1.500 kroner i opstartsgebyr. Men det er dem, jeg har listet her. Som sagt, nogle af dem inkluderer nogle ladebokse, nogle af dem inkluderer for eksempel sådan som Clever Unlimited All-in-One. Der har jeg jo ikke sat min strømpris ind, fordi det er et flat rate abonnement. Der betaler jeg 749 eller 799, uanset hvor meget strøm jeg bruger. Så der er det jo ligegyldigt, hvor mange kilowatt jeg har. Derfor har jeg ikke udfyldt noget her. Det samme gælder med E.ON Home Free. Det inkluderer også et abonnement til E.ONs lader, og jeg betaler en fast sum, 649 hver måned, uanset hvor meget strøm jeg bruger hjemme eller ude. Det man så skal gøre lidt op med sig selv, hvis man vælger nogle af dem, det er, besøger jeg nogle lokationer, og hvilke lokationer er det så de ladere, der er der? Er det mest Clever-lader, eller er det mest E.ON-lader? Så det skal man lige gøre lidt op med sig selv. Så ved jeg, at Clever har gjort et fantastisk benarbejde i, at de her bilforhandlere, der sælger elbiler, at der følger der et Clever-abonnement med i prisen, eller en installation, eller et eller andet. Så derfor så er der rigtig mange, der bruger Clever, fordi det følger tit med, når man køber sin bil. Den her oversigt her, det var egentlig for at give et lille billede. I kan se, at mange af dem ligger meget, meget, meget tæt i pris. Så jeg håber, at det her det kan give jer et lille indblik i de her ladeabonnementer. Der findes selvfølgelig andre end dem, jeg lige har listet her, men det er dem, som jeg har kigget på tidligere i hvert fald. Og jeg håber, det kan give jer et billede over, hvad løsningen der I skal vælge. Så lad os hoppe tilbage og kigge lidt på de ladebokse, som jeg har sat op her.
Hvis du godt kan lide den her video, så tryk på like og subscribe, så vil jeg blive super glad. De her to biler har jo også forskellige måder, de kan lade på. Den her Leaf for eksempel, det er en ældre model fra 2011 er den faktisk, så det må være en af de første. Det er en importbil fra Norge, og den kan kun lade med én fase. Så det betyder også, at den kun lader med den ene fase herpå, hvor Teslaen, vi har herovre, den kan lade med alle 3 faser på 16 ampere. Når Leafen så er færdig med at oplade, for den er jo typisk hurtigere færdig end Teslaen, jamen så finder ladestationerne ud af, okay, nu er den færdig, så Teslaen den skal have den fulde spænding. Det er noget, der fungerer rigtig godt. Det er ikke noget, jeg tænker over i min hverdag. Det fungerer bare. Det skal siges, at jeg har faktisk haft nogle problemer efter en softwareopdatering med det her med at den ene bil kun har 1 fase, og den anden bil kan lade på 3 faser. Det switch, der var der imellem, når den ene bil var færdig, det kunne den ikke håndtere. Så det, der er gjort lige nu, det er, at producenten har haft adgang til min ladebokse, lagt en speciel konfiguration ind på den, og så har de låst den ene boks her til at være en 1-fase, og den anden en 3-fase. Så det betyder, at Teslaen skal gerne altid være tilkoblet. Den her, hvis den skal lade på de 3 faser, og Leafen kan i princippet være tilkoblet begge to, for den trækker bare på den ene fase, selvom at de andre er til rådighed. Det jeg også synes, der er værd at tage med ved dem her, det er, at de er ret små. Jeg synes, de ser ret elegante ud i forhold til andre ladestationer. Man kan skifte kommeret herpå i en anden farve. Hvis nu man sætter den på en hvid husmur for eksempel, så kan man have et hvidt cover på, hvis man synes det. Noget andet, så er det, at det ikke har et fast kabel, og det har jeg set, at det er der rigtig mange andre af de her ladeoperatører, der også gør i at have et stik deri. Jeg ved, i starten der var det meget populært, at ledningen den sad fast på ladestationen. Men jeg har helt bevidst valgt, at det skal være et stik, fordi at så er jeg ikke afhængig af, at det skal være et type 2-stik, som sidder i bilen. For eksempel den her Leaf, som jo er en ældre model, den har nemlig ikke et type 2-stik, men et type 1-stik inde i bilen. Så det kabel, jeg har fra ladestationen, har type 2 i den ene ende, og type 1 i den anden ende. Og så kan jeg bare plukke det ind i bilen. Og så hører I, at det måske klikker lidt, og den lader lige det sidste spænding på, hvis den ikke har været ladt helt op. Samtidig med, at lysdioden her i ladestationen, den kører lidt op og ned i lysstyrke, og det indikerer, at den her boks, den lader en bil. Jeg vil gerne lige vise den her app, som der er tilknyttet mine ladestationer. Jeg har begge lader inde i appen, og måden jeg får dem frem på, det er ved at åbne appen. Og så her i midten, der kan jeg slide mellem de to lader. Den ene, den kan jeg se, at lige nu der har den status venter på bil. Det er Leafen, der er tilkoblet den. Og over i den anden, der står Teslaen og lader nu. Og jeg kan se herinde i appen, at laderen de leverer 9,6 kW lige i øjeblikket. Og hvis jeg trykker på den her lille pil, så kan jeg faktisk få en oversigt over faserne, hvor meget spænding, hvor meget ampere der bliver leveret. Jeg kan se, at det er sådan cirka 14 ampere, og der er omkring 230 volt. Jeg kan faktisk se, at fase 3 herovre, der er kun 226 volt på. Men det synes jeg, det er en meget fin feature, som man lige kan se, hvad det er, der sådan helt konkret sker derude. Jeg ved godt, at bilen også godt kan skrive, hvor mange kilowatt der bliver ladet med, men jeg synes, det er meget dejligt lige at have sådan en dobbelttjekker her på laderen også. Hvis jeg trykker på pilen ned heroppe i toppen, så har jeg faktisk mulighed for at se det forbrug, som jeg har haft så langt i august måned. Jeg kan også vælge at se, hvor mange kilowattimer har jeg ladet så langt i år. Hvis jeg går tilbage til måned, så kan jeg også trykke på den her lille knap over
i højre side, og så kan jeg få det gennemsnitlige månedlige forbrug. Så det synes jeg, det er en rigtig fin måde, man lige kan se det på. De her tal, det er jo også dem, som HomeCharge de bruger til at udbetale den her refusion, som man får. HomeCharge har adgang til den her lader, sådan at de kan gå ind og hente de her tal, og det er så på baggrund af det, de udbetaler refusionen. Så jeg vil bare lige vise kort, hvordan den her app den så ud. Den har mange flere funktioner, end jeg har gået igennem her. Der er rigtig mange indstillingsmuligheder. Man har også mulighed for at tilknytte nogle RFID-brikker hertil, hvis den her den nu sad et offentligt sted, og man vil sikre, at det kun er en selv, der har adgang til, så kunne man låse den op ved hjælp af de her RFID-brikker, som man kender fra nogle af de andre ladeoperatører. Mange tak, fordi du så med i den her video. Jeg håber, det har gavnet dig i at finde ud af, hvad for en ladeløsning du skal vælge hjemme hos dig.